Okay, jeg kan se, at det skaber en lille smule opmærksomhed, det jeg har lagt ud. Og jeg vil lige starte med at sige en ting. Grunden til, at jeg først lægger det her ud nu, det er fordi, jeg har været i dialog med Tryg i rigtig lang tid, hvor at jeg har sagt, at hvis ikke de gjorde noget ved det her, så vil jeg simpelthen lægge det ud offentligt. Og ja, de har valgt at ignorere det. Så derfor kommer jeg ud med den her historie her nu. Det er en historie, der er et år gammel nu. Men det er på sin plads, at det ligesom finder søgelyset nu. Så lad os lige prøve sådan lige at lave en hurtig storyline over, hvad det er, der egentlig er sket. Dengang jeg skulle forsikre Lamborghini Aventador, da jeg fik den hjem, der tog jeg fat i Tryg, fordi mit nuværende forsikringsselskab, de ikke kunne være med på forsikringen på den. Så derfor ville jeg lave en ny forsikring, eller jeg skulle finde en ny forsikring, og derfor tog jeg fat i Tryg, som kom med en okay pris på Aventador. Og en okay pris på sådan en bil, det var 2700 i måneden, som så egentlig steg til 3.300, 3.400 eller sådan noget senere hen. Det er så også lige meget, det er en helt anden historie. Men de kræver, at jeg flytter alle mine forsikringer over til Tryg, hvis det var, at jeg skulle have forsikret Lamborghinien der. Så det gør jeg selvfølgelig. Jeg tegner alle mine forsikringer, hus, alle mine biler, Codys hundeforsikring, min ulykkesforsikring, altså alt, hvad jeg har af forsikringer, det flytter jeg over til Tryg. Og alt er godt. Så sker der det, at Lærke, hun kører gal i min Corvette. Det er der nok nogen af jer, der kan huske. Lærke kører gal i Corvetten. Og ja, bilen bliver kørt på værksted med henblik på, at den skal genopbygges. Og kort tid efter, at Lærke kører gal i Corvetten, jeg kan ikke huske, hvor lang tid derefter, men der skal jeg have plader på Lamborghini Aventador. Og ja, der starter det hele. For da jeg får plader på bilen, så får jeg en besked fra Tryg af, at de ikke vil tegne forsikringen alligevel. Og så blev jeg jo sådan lidt, hvad er det her for noget? Jeg havde jo lige fået plader på, og det gav ikke nogen mening, det her. Så jeg ringer ind til ham, min forsikringsmand inde ved Tryg, og spørger, hvad sker der her? Hvorfor, hvad sker der? Og han siger, at de har valgt at smide mig ud som kunde, fordi grundet omstændighederne med Corvetten. Og så siger jeg, hvad er det for nogle omstændigheder med Corvetten? Min kone er kørt gal. Jeg har aldrig haft en skade før. Min kone er kørt gal i min bil. Ja, shit happens. Altså, det er mega ærgerligt, og for mig var det rigtig træls, når jeg lige var kommet over som ny kunde. Men det er altså den risiko, forsikringsselskaber de løber. Og min kone kører gal i min bil. Ja, det er bare, hvad der kan ske. Men de vil ikke have mig som kunde på grund af det. Så da jeg finder ud af det her, så siger jeg til dem, at hvis ikke de gentegner mine forsikringer som aftalt, jamen så går jeg ud offentligt på mine sociale medier med det her. Og det får dem til at genoverveje sagen, fordi at de vælger så at tage mig ind som kunde igen, men kun i et år frem. Da jeg kommer hjem, jeg var ude på det tidspunkt her, og kører i min bil faktisk. Da jeg kommer hjem, der logger jeg ind på Trygs login-system på computeren, og der er Aventador altså slettet overalt i deres system. Den er slet ikke at finde. Og det siger jeg jo selvfølgelig til dem, og de påstår, at den aldrig har været oprettet, men det har den altså været. Og jeg sender screenshot. Heldigvis så havde jeg et screenshot af, at Lamborghinien den stod i mit navn inden under Trygs login. Så det sender jeg til dem, og så skriver de, at der er sket en fejl, en teknisk fejl, at den åbenbart var blevet slettet. Så de blev selvfølgelig nødt til at tegne forsikringen som lovet på den her Lamborghini i et år frem. Men fra marts 2024, der vil jeg altså være smidt ud som kunde. Og ja, jeg tænker, fint nok, så har jeg et år til at få en ny forsikring. Altså, så er der ro på et år, men til gengæld, så synes jeg, det er super dårlig stil af et forsikringsselskab, at jeg lige jeg er gået væk fra Top Danmark, som jeg har været fast kunde ved igennem mange, mange år. Dem går jeg væk fra, fordi at Tryg kan tilbyde en forsikring på den bil, der er. Så jeg skifter for at være en loyal kunde ved Tryg, eller ved Top Danmark, til at gå over til Tryg, for at blive smidt ud en måned, 2 måneder efter. Sygt dårlig stil. Ja. Til gengæld så har jeg jo et år til at finde en ny forsikring, og jeg rykkede selvfølgelig bare tilbage til Top Danmark med de her forsikringer efter. Altså, ja, når jeg blev smidt ud fra Tryg af, så ville jeg bare hoppe tilbage til Top Danmark. Så jeg havde altså et år, hvor jeg havde forsikret bilen, og det tænker jeg, det var fint nok, så havde jeg lige et år til at køre i bilen. Men Tryg, de kontakter mig så med, at de gerne vil have sendt Corvetten ind til noget udmåling.
Corvetten holder altså på værksted på det her tidspunkt, med henblik på at skal genopbygges. Og jeg bliver kontaktet af Tryg, og de siger, at de gerne vil have, at jeg skriver under på et stykke papir, på at de skal sende bilen over til et andet værksted for at få lavet nogle udmålinger af bilen. Og jeg tænker sådan, hvorfor skal der udmåles noget på en bil? Men jeg skriver under på de her papirer, og bilen bliver så hentet på værkstedet for at lave de her udmålinger. Og ja, der får jeg så at vide, at bilen, den er, altså i mellemtiden, der får jeg egentlig at vide, at bilen egentlig er totalt skadet. Jeg kunne godt vælge at få den genopbygget, men den var totalt skadet, så jeg kunne også vælge bare at sige, jamen, ja, den er totalt skadet. Så det valgte jeg at sige. Jeg valgte at sige, okay, fuck det, videre, bilen er totalt skadet. Men bilen, den kommer altså ikke tilbage. Bilen kommer ikke tilbage til værkstedet. Så alle de personlige ejendele, jeg havde i bilen, de var altså stadig der i. Jeg havde jo regnet med, at bilen skulle bygges op igen, og den ville komme tilbage til værkstedet, efter den havde været ude og få lavet de her udmålinger, som forsikringen åbenbart skulle bruge af en eller anden grund. Og jeg aner ikke hvorfor, men jeg har en mistanke om det, vel er fordi, at de har haft en eller anden mistanke om et eller andet. Ja, de sælger bilen, og jeg bliver kontaktet af den nye ejer, hvor han skriver, at han har min portåbner til den port der, som altså direkte ind til mit hus, og ind til min Lamborghini, samt nogle andre personlige ejendele, jeg havde liggende i bilen. Og jeg anede ikke, om bilen var blevet solgt på det tidspunkt. Altså, jeg havde selvfølgelig fået de forsikringspenge for bilen og det her, men jeg anede jo ikke, hvor bilen den var. Men bilen er altså blevet solgt med min portåbner i, og en masse personlige ejendele. Og jeg har altså stadig 2 nøgler liggende til bilen på det her tidspunkt. Og det skriver jeg selvfølgelig til ham her, den nye ejer, at jeg altså også har 2 nøgler til bilen. Og jeg synes, det er totalt uprofessionelt, at et forsikringsselskab sælger min bil med en portåbner. Så ham, der lige har købt min bil, eller købt den af forsikringen er det jo, han kan altså tage her hjem, gå direkte ind i vores hus, gå direkte ind til min bil, som Tryg oven i købet lige har sagt, de ikke vil forsikre. Ja, altså totalt uprofessionelt. Ja, igen, jeg har stadig de her 2 nøgler her. Ja, men i hvert fald, så... ja, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Altså, jeg synes, det er så sindssygt, det her. Men nok om det. Lamborghini, den blev jo forsikret. Jeg havde jo forsikret dem i et år frem. Men da bilen, den så skal i vinterhi, så ringer jeg ind til Tryg og siger, at bilen, den skal i vinterhi nu. Og han siger, at det er fint, det er super, der er alt er godt. Det var det bare ikke. Fordi en måned efter, og det er omkring en måned, måske lige lidt over en måned efter, at jeg har stillet bilen i vinterhi, og jeg har ringet ind til forsikringen og sagt, at den skal sættes på en stillestandsforsikring nu, fordi at der ikke er plader på mere. En måned efter, der logger jeg ind på Trygs hjemmeside igen, og guess what? Lamborghinien, den var der ikke. Den var ikke oprettet i deres system, så jeg kontakter dem og siger, hvor er forsikringen på min Lamborghini? Jeg har ikke fået noget at vide omkring det her, men den er så åbenbart blevet opsagt. Den er ophørt, og de vil ikke gentegne forsikringen igen. Den er bare, ja, det vil de ikke. Den er slettet. Og jeg skrev så til dem, at hvis ikke de sørgede for at få forsikret den bil omgående, nu er den altså holdt en måned uden forsikring på, uden jeg har vidst det. Hvis ikke de fik den genforsikret med det samme, så vil jeg gå offentligt med det her på mine sociale medier, samt kontakt radiostationer osv. osv. Og derfor har der været en lang ventetid, fordi at de jo ligesom lige skulle have tid til at finde ud af, hvad skal der ske, hvad skal der ikke ske. Men ja, jeg er færdig nu med at vente, fordi at de har sagt, at de er i deres gode ret til at slette forsikringen på den. Og det kan godt være juridisk, de måske er det, i og med at den går fra en aktiv forsikring til en stillestandsforsikring. Men da de tegnede bilen, og de tog bilen ind helt til at starte med, der vidste de godt, at det var en sommerbil. De vidste godt, at forsikringen, det var 6 måneder aktiv, 6 måneder passiv, eller 6 måneder på en stillestandsforsikring. Det har de altså udmærket godt vidst. Men de har så åbenbart fundet et eller andet smuthul, hvor de juridisk måske godt kan forsvare det. Jeg ved det ikke. Jeg synes bare, det er sindssygt dårlig stil, og jeg synes, det er sindssygt dårlig stil, man ikke engang informerer mig om, at min bil, den ikke er forsikret mere. Det her det er tilbage i oktober, så bare roligt, at den er forsikret nu et andet sted. Men helt ærligt. Så lang historie kort. Jeg skifter alle mine forsikringer over til Tryg.
De vælger at smide mig ud kort tid efter, grundet omstændighederne med Corvetten, hvilket jeg godt kunne tænke mig at vide, hvad det er for nogle omstændigheder, min kone kører galt i min bil. Sælger min bil med min personlige ejendele, portåbner til, at man kan gå direkte hjem i vores hus. Jeg har stadig nøglerne til den bil, jeg ejede engang, som der er en ny ejer, der har. Det vil sige, hvis jeg så bilen på en parkeringsplads, så kunne jeg lukke bilen op og køre. Rimelig dårligt af et forsikringsselskab at køre det sådan. Og derudover, så vælger de ikke lige at informere en om, at de har ophævet forsikringen på bilen også. Sygt dårlig stil. Så altså, jeg kan ikke anbefale dem. Og jeg har sgu bare lige brug for at komme ud med det. Jeg synes, det er sindssygt dårlig stil. Og om det må være op til jer, om man vælger at bruge det forsikring eller ej. Men det er i hvert fald ikke noget, jeg kan anbefale. Hurtig storyline.